Vi venter på måske. 5, 4, 3, 2, 1. Og så er det bare med at give den gas. Og nu er det også. Og nu er der ikke nogen tid på. Nu kører vi simpelthen ind til en af bilerne, der ikke kan køre længere. Nej. Ja, det er ham, der er mega meget på det. Ja, vi elsker, de kører på inderside af betonklodser. Så hvad fuck laver de? Nu bliver der i hvert fald ikke pas på mere. Nu tager den bare gas. Jens, for han er næsten nødt til at prøve noget, som vi gør nu. Der var ikke lortet! Okay, så går de faktisk på frem, og nu er jeg åbenbart. Nu er det ikke de der småtag med baginderen længere. Det er også sjovt. Ja. Det er finalen. Ja, det er spørgsmålet hvem. Vi kan godt se, det er knald eller fald nu. Ja, vi bakker lige lidt. Ja, det er svært at se. Vinduesviskeren. De kommer i hvert fald op i begrænseren lige nu. Motoren, de fejler i hvert fald ikke noget. De går godt. Fejler ikke noget. Hvad snakker han om? Så god som ny. Ja, publikum laver noget larm. Det er finalen med kører. Lad os så lige få at vide, om I holder med, så bare hep på her. Bælum. Det er kun et dæk. Alle fælden, den kører med nu. Ja. Ja, nu er det 3500 kroner per stykke, tror jeg. Vinduesviskeren kører. Det ser ud til, det er slut. Jamen, det tror jeg, det er. Jesper. Så bliver der lidt en gentagelse af sidste år. Det må jo sige. Så skide godt kæmpe begge to. Det var rigtig markant. Vi og Jesper en kæmpe hånd for indsatsen. Og så må vi jo hylde for anden år i træk. Vinder af bilboksning 2026 med bil nummer 1. Mark Kalm, skal vi give ham en hånd?